Så rigtig godt imod ham. Han hedder Simon. Hallo. Goddag, jeg hedder Simon Lambrecht Finde, og jeg skal fortælle lidt om at være maniodepressiv. Det vil sige, at man får depressioner, og man bliver manisk nogle gange. Og som I kan se på billedet, som jeg vender tilbage til, så er det mig. Der er to sider af mig. Jeg vil da kalde det højt at flyve og dybt at falde, fordi det nok går ind i en fælles referenceramme. Det er nogle små faktorer om mig. Jeg er 29 år. Jeg bor i København og har gjort 10 år. Jeg er oprindelig fra Bornholm. Jeg studerer på Roskilde Universitet, hvor jeg er i gang med at lave et speciale om, hvordan man kan bruge kunst og andre ting til at komme ud af en depression hurtigt. Og så spiller jeg bands. Jeg spiller i 2 bands. Jeg er musiker, og jeg er ambassadør for en af os. Det vil sige, at jeg står her og fortæller min historie, og det er derfor, at jeg gør det. Jeg vil fortælle 2 historier, og de er relativt hurtigt fortalt begge 2. Den første historie er i 2004 og 2005, og den anden historie kommer så i år 2002. Den første historie vil jeg prøve at understrege det at være maniodepressiv overfor at være eller have normale svingninger. Når man er maniodepressiv, har man voldsomme svingninger op og ned i stemning. Jeg har lavet sådan en lille skema her, og I skal forestille jer, at den sorte streg det kunne være jer, hvor I har en eller anden måler på hver dag, om I er ked af det den dag, eller om I er rigtig glade og rigtig meget energi. Så for eksempel den lille top der, det kunne være, hvis I fik en god karakter til eksamen, og den der dernede, det kunne være, hvis I fik en dårlig karakter eller noget. Jeres stemning svinger jo ligesom min. Vi har alle sammen vores svingninger. For eksempel kunne det også være, hvis der var en i familien, der døde, eller man fik en ny lillebror, eller lille søster eller noget. Eller der skete nogle rigtig gode ting. Men det er altså normale stemningssvingninger fra år 2004 til 2005. Og det var så mine stemningssvingninger i år 2004 til år 2005. Som I kan se det, så er det rimelig voldsomt udsving. Jeg var heroppe, og jeg havde en mani. Jeg havde læst til eksamen, ligesom I også læste til eksamen nogle gange, og det var på Roskilde Universitet. Og jeg var virkelig optaget af den her opgave, og jeg blev virkelig stresset, som vi talte om lige før. Og jeg havde alle de der symptomer, og jeg lod være med at sove om natten ofte. Så jeg læste hele tiden, og lige pludselig så læste jeg, jeg læste hele tiden, og jeg begyndte at gå ud på gaden og spille guitar. Jeg begyndte at snakke med folk hele tiden. Jeg begyndte at tro, at jeg var Jesus. Jeg troede, at jeg havde sandheden og skulle fortælle alle det, jeg vidste, som var rigtigt. Og jeg begyndte at opføre mig mærkeligt. Jeg havde rigtig meget energi, så jeg havde ikke tålmodighed til at stå og vente på bussen, så derfor løb jeg ind i byen, hvis jeg skulle det. Jeg kunne ikke vente. Jeg begyndte at skrive en bog og et filosofisk manifest, fordi jeg troede, at jeg havde sandheden. Jeg troede så også, at jeg var ude i en psykose, når jeg var helt deroppe, hvor jeg faktisk troede, at jeg ikke behøvede at spise noget mad for at overleve. Jeg kunne bare tale med folk, troede jeg. Og det troede jeg var nok til, at jeg kunne overleve. Det betød så, at jeg vejede 64 kilo på det tidspunkt, og min normalvægt er 74 kilo. Så jeg var sådan helt afkræftet. Og lige pludselig så gik det bare galt. Jeg havde opbrugt alle mine penge. På en måned havde jeg brugt 40.000 kroner. Og banken ville ikke låne mig flere penge, og så var det ligesom sat punktum for det eventyr. Det skete så det, at jeg lige pludselig begyndte at stoppe op og finde ud af, at det nok ikke var så godt det her. Jeg havde mistet alle mine venner, fordi jeg hele tiden talte, og jeg lyttede overhovedet ikke. Jeg mistede min kæreste, og min familie var meget bekymret for, hvad der var galt med Simon, fordi han hele tiden talte og ville
være i centrum hele tiden, og være, hele tiden flyve rundt. Og i det, jeg mistede mine venner og min kæreste, så havde jeg ikke noget struktur i hverdagen til ligesom strukturere det. Og det betød så, at jeg kom endnu længere ud. Jeg tog til Frankrig og spillede musik. Købte musikudstyr også for 20-30.000, og det gik helt galt. Men jeg kom videre, og jeg kom desværre videre ned til en depression, lige efter jeg havde haft en mani. Så det var en eller anden balancegang, der ligesom skulle... Det var åbenbart meningen, og det kom så også i lyset af, at jeg indså, at jeg havde mistet rigtig meget, jeg havde mistet rigtig meget netværk, og jeg havde brændt alle mine broer. Jeg havde kun én kammerat tilbage, faktisk, som satte sig ned og tog sig tid til at høre, hvad det var, jeg tænkte, og prøvede at, blandt andet, når jeg havde mani, fortælle, at jamen, du bliver nødt til at spise noget, før at du kan overleve. Du kan ikke overleve på din tale. Og så, da jeg var nede i depressionen, så tænkte jeg sådan, hvorfor kan jeg ikke styre det, som jeg føler, og hvorfor har jeg ikke kontrol over mig selv? Hvorfor kan min hjerne bare køre et eller andet sted hen, hvor jeg ikke ville have, den skulle være? Det var meget mærkeligt. Jeg havde en depression, og jeg kunne ikke komme ud af sengen om morgenen. Jeg havde ingen energi, og jeg kunne heller ikke sove der, men jeg kunne heller ikke stå op. Så jeg lå i min seng hele dagen og kunne ingenting. For at gå lidt videre, så går vi videre til næste historie. Jeg kan svare på spørgsmål bagefter, hvis I har nogle spørgsmål til det. Den anden historie, det var sådan cirka, hvor jeg var på jeres alder, 19-20 år måske lidt ældre. Og der studerede jeg også. Og jeg havde også et hashmisbrug, som så betød, at jeg fik depression og fik paranoia og angst. Men på det tidspunkt, så havde jeg slået op med min kæreste på det tidspunkt. Jeg var arbejdsløs, jeg var flyttet til et nyt sted, og lige pludselig sad jeg i min egen lejlighed og var rigtig deprimeret over hash. Og lige pludselig fandt jeg min guitar frem og begyndte at lave nogle sange og tegne nogle tegninger for ligesom at komme ud med nogle af de her ting, som det var rigtig svært at tale om. Jeg havde svært ved at talesætte, hvordan kan man forklare, at man ikke kunne stå op, hvordan kan man forklare, at man ikke kunne noget som helst. Jeg havde svært ved at forklare det, og en stemning og en følelse er lidt svært at kommunikere om. Altså, jeg kan godt fortælle, at jeg var ked af det, men det er kun fordi, I har været ked af det, I forstår, hvad ked af det er. Så min pointe er lidt, at man gennem billeder og musik kan kommunikere nogle andre ting, end man kan, når man bare står og taler til jer her. Hvis vi går tilbage til den her tegning her, så kan I se, at den ene side af den her person er meget kold og deprimeret, og man kan se skelettet igennem faktisk, og helt afkræftet. Og den anden side er rød, og der er ild i den her person, og der er sådan en ildsjæl kørende. Og blodet pumper rundt i kroppen, og man er virkelig klar. Men jeg sad på mit værelse, og så lavede jeg kiggede på min væg derhjemme. Og så lavede jeg en sang omkring, og en tekst omkring, hvordan det var at være i den her situation. Og det kom der en sang ud af, som jeg havde opdelt i 3 perioder ligesom. Den første, det er, hvor jeg har en depression, og jeg sidder i mit værelse. Den anden del af sangen er en hashbrus. Den tredje del af sangen er paranoia, der så kommer af hashbrus. Og jeg vil sige, at hvis der var nogen, der havde sagt til mig, at jeg kunne få en depression og blive psykisk syg af at ryge hash, så havde jeg bestemt ikke gjort det. Men det var jo bare det, som jeg kom frem til. Men jeg kan prøve at fremføre den der sang, og så kan vi se, om I kan høre hvilke perioder og tilstanden, jeg synger fra. Så jeg sætter lige guitaren til. Er der noget pausemusik?